Og nu må vi slagte folk. Jeg tror, det var hyggeligt og stærkt i går, når man har det sjovt. Ja, præcis. Vi sidder i et godt selskab her med den kære Grip, den gode Anders DG, og den altid flotte og meget charmerende, og det er ikke særlig selvfede, vi er fra Danmark. Præcis. Det er skønt. Der ligger mad hen til jer i kisten. Hvor har du? Men vi har ikke særlig meget. Jeg er ved at lave noget mere. Jeg har faktisk noget på mig. Og jeg har en enkelt på mig også, så det er... Jeg har også noget jern her, sådan. Jeg har et crafting table på mig, så kan jeg lige... Og der er et der. Hihi. Der er noget kul her. Skal vi da lige have... Ej, nu, hvorfor kan jeg ikke gøre det? Hvad er det, du vil? Jeg plejer altså sådan crafter noget, og så trykker en hotkey for at få det ned med inventory, men det kan jeg ikke. Det duer ikke noget. Nej, det plejer jeg sgu ikke. Pisse irriterende, det er sådan anden gang, jeg bare smider noget, fordi jeg ikke kan. Weird. Dårlig stil. Jamen, det er bare... Gaben. Gaben? Det er jo ikke Notch. Nej, det er Gaben. Notchen er jo smuttet. Gaben, han ejer alt i hele verden, det ved jeg ikke, om du vidste. Det er sgu lort Gaben. Det er egentlig blevet dag nu, men nu har vi har fundet en cave, så miner vi bare videre. Ja. Jeg tænker, at der er en Crips her. Du kan lige pisse af, kan du? Hvor fanden kommer alle de blomster fra, mand? Holy shit. Altså, wow. Oj. Altså, jeg stjæler altså bare alt hjernet og laver armor til mig selv. Jeg ved ikke lige... jeg ved ikke lige, hvad I laver. Jeg havde smidt en masse jern over, som jeg havde skulle bruge til armor. Hvad fanden? Ja, jeg kender godt typen, der. Det er svin. Ej, Rian, tager du ikke dit skjold på? Nej, jeg har rundt med fakler, du. Jamen, altså, skjold? You're dead, man. I ain't no dead, man. No. Ej, der er jo et skelet. Det er jo ulækkert. Det er jo ikke sjovt. Hvor? Lad os snakke det. Okay, hvor... Frem med skjoldet, du. Ja. Nå, det var det. Okay. Hvad skete der lige? Den røg bare ned. Klar til Epic Fight, så ryger den bare ned. Åh, så er der zombie. Skuffet. Ej, det er faktisk et virkelig ulækkert sted, det her. Shit. Øj, snipe. Okay, det var med langt fra det der. Ja, fuck, skeletter, de er ulækkert. Sniper bare helt vildt. Og de er mega klamme. Ja, sådan der. Vi skal grave videre et eller andet sted her. Jeg synes ikke rigtigt... Der er også zombier og alt muligt. Jamen, de er begyndt lige pludselig, så er der pænt mange. Det er pænt cancer. Det er sådan set det, man kalder for fucking nederen. Altså, bjusk. Ja, du ved det. Jeg tør ikke gå derned. Jeg tør simpelthen ikke gå derned, mand. Jeg tror også, den der cave, den er for dårlig. Tror du det? Skal vi prøve at skifte... Jeg tror, vi skal smutte op, og så finde en cave, hvor vi ikke dør. Lige så groft. Skal vi prøve det? Ja. Let's do this. Jeg tror lige, jeg laver en chestplate til dig. Det kunne godt trænge til. Om bag dig. Jeg troede, der var noget. Jeg tænkte, what? Nej, så ville jeg sige det meget højere. Bare sådan, fuck shit, no. I don't wanna die now. Men der ligger jo... Er der ikke nogen, der har det der kyld? Nå, jeg tror det bare, okay. Fuck det der. Let's go. Det fløj bare op, I mean, sorry. Kan vi komme op her? Gør det lige op? Nej, det gjorde det ikke. Kan vi komme op her? Hvorfor? Ja, det var her, hvor vi kom fra, ikke? Jo. Spørgsmålet er så, om vorderen den har overtaget her. Nope. Nej, ikke? Super. Crap shit. Vi har mistet vores overgang. Shit, der var et skelet, der skød efter mig. Borderen kommer lige derhen. Oh crap. Vi har sådan lidt travlt, hvis vi skal gøre det her. Eller vi mistede vores overgang. Hvor er skelettet henne? Er den nede, eller? Fordi den kom derfra. Det skulle da ikke her, vi kom fra, så var det? Jo. Nej, det var lige heroppe, drenge, ved siden af. Nej, det er her, vi kom fra, var det? Jamen, der er her er trappen op. Ja, okay. Det var bare sikkert. Det er her. Det er her, 100%. En trappe her, det er lige meget altså, fedt. Altså, prøv at høre. Vi bruger jo ikke den samme trappe to gange. Hvad tror du, vi er? Altså, hvad fanden skal det forestille det her? Og det der border, det er altså ulækkert tæt på. Og der er et skelet med guld, men det er langt væk fra os, så den nakker også nok ikke. Nå. Tror jeg. Hmm.
Men ja, vi skal bare finde en cave, der er lidt mere sikker. Ja, ja, du må lige have et æble, fordi så klog jeg nemlig. Spiste du lige et æble? Jens, han sidder bare og beder mig for fucking meget, eller hvad fanden? Helt sindssygt, mand. Jeg får bare til ligesom, at tage sådan en dårlig siden, han er sådan imponeret over det. Why, little? I fald, altså, Brian, mangler du mad? Nej, nej, jeg er fint nok, jeg er fint nok. Men hvorfor fuck spiste du så det æble? Ja, fordi det lige lå i hotbaren, hvor det var jeg sådan, okay, altså. Hey, Brian, kan du huske, hvad det er, vi spiller? Jeg synes ikke, vi skal pege fingre lige nu. Det er det, der, det er det, der, man ikke regenererer liv, ikke? Og man skal bruge æbler. Ja. Med guld rundt om. Sådan. Så. Det er heldigt, at man ikke spiser guld, hva'? Du stopper nu, hva'? Kom, du skal ikke i festivalen, så smækker der en. Ja, okay. Okay. Ah, okay, jeg lover, jeg nok skal være sød. Jeg siger undskyld bagefter. Ja, okay. Så er det fair nok. Få rockeren til at brække dine ben. Stil og roligt. Ja. Yeah. Nu er jeg sådan lidt bange. Meget hurtigere end mig. Og er det her måske en cave, der... Eller, okay, det er ikke cave i den ene side i hvert fald. Er det en cave? Gør det her ned. Der er en kylling. Ej, godt, det er ikke bare sådan rundt og ind. Hey, på land. Det kan faktisk godt være, at den går i hvert fald et stykke ned. Jeg har lige en helvedes masse mad heroppe, gutter. Der er grise over det hele her. Nej, den sluttede blind alligevel. Der er masser af kul. Lad os haps det i hvert fald. Åh, der er jern under kullet. Røf. Det var sgu da nice. Lille ko her. Hvad så, lille ko? Ja, det bliver sgu flækket, lille svin. Eller ko. Okay, jeg slår af. Han gider bare ikke snakke med os, han begynder bare at snakke med dyrene. Sidder bare, hej, er du sådan en fræk lille ko? Følger mig mere i kontakt med dyrene. Er du sådan en fræk lille ko? Ja, er du det? Uff. Derfor skal jeg lave også en factions og sådan noget der, så hedder min gruppe Cowkillers i år. Dyr her også. Åh, masser af lækkert kød. Der skulle da være en god grotte et sted. Jeg synes ikke, det plejer at være så svært at finde grotter. Åh, der er en hest. Okay, er det HD alligevel, eller hvad? Hvis vi alle sammen kom grønne på hesten, der. Det er endgamet. Da-da! Hvad med over i de der klipper der? Jeg tror ikke... Nu har I ikke tabt Brina, vel? Nej. Jeg kan Brina? Brina? Hvem er Brina? Det er det mig, lille Brina-musen. Nå, en lille Brina-mus. Ja, her. Ja. Okay. Altså, jeg har fundet sygt meget kød, gutter. Det er lækkert. Eller ikke sygt meget, men I går jo bare frem og så går jeg i panik. Det her det er måske en cave, der er stor. Er den ikke? Hvor fanden er du hen, Pip? Jeg løb hen over vandet her. Ja, til højre for hesten. Ja, vi er blevet væk fra hinanden nu, eller hvad sker der? Har ingen anelse om, hvor fucking hesten er henne. Og I er lige der. Her. Der var hesten. Ja. Okay, super. Okay, hernede der er der vist en cave, der er god. Jeg one-shot lige de her kører. Spændende. Hvad fanden? Jeg ved ikke, om den er god. Den er i hvert fald, der er i hvert fald noget. Lad os tjekke ned. Ej, please, lad mig ind blind. Ej, hvordan? Er den blind her? Ej, hvor er det lusket. Der er i hvert fald jern. Ja, præcis. Ja, så det er ikke helt skidt. Men det gælder altså, vi skal bare helst finde noget guld og nogle diamanter. 5 diamanter, som vi kan få noget enchantment table op og køre sådan. Ja, men så skal vi bare ligge ned. Det er sådan lidt med. Jamen det er det, vi skal bare finde en god cave. Og så når vi ligesom har minet der lidt, så kan vi ud og nakke alle folk, fordi det er vi da fuldt ud i stand, så er vi godt, drenge. Det kan jeg godt sige. Hvad er det for nogle snyde caves? Det, jeg ved det ikke, men jeg er da ked af det nu. Det skal jeg være den første at indrømme. Fuck. Du skal hoppe, og så slå den på nedturen. Nå, men du har en økse, har du ikke? Ja. Jo, en økse, den skader også meget mere. Hvordan? Ja. Men den slår langsommere end det svære. Er der ikke noget herovre? Altså, hvad er det her for noget skrald? Jeg er skuffet. Er det her? Nej, det er et vandhul. Det var... Ja. Yeah. Dreng, hvad siger vi til, at vi bygger en... Vi starter en Skyblock-serie. Ja. Det skal vi bare ikke. Hvordan hedder titlen på den her video skulle være? Så Skyblock? Er vel folk til Skyblock? Det ved jeg sgu ikke. Det kan være clickbait. Men jeg tænker, den mandlige el på Skyblocken kunne være en oplagt titel på sin video.
Eller Saki, Saki myrder den mandlige el. Jeg ændrer bare lige hurtigt sådan en tekst til en K om til en L, og så er vi bare good to go. Præcis. Okay, er det der en cave? Det synes jeg, at være lidt noget mærkeligt noget derovre. Er det, det er en cave? Please, vær en cave. Der er sådan er en cave. Hvad er det herovre? Der er også noget her. Åh, hvor er det skuffende. We got something. You got something, mister. Er det her godt? Det lugter godt. Please, gå nedad og bliv ved. Oh yeah, it's good, Benji. Kør den, kør den. Nej! Er det også bare... Ej, fuck. Nej, Kova! Kova er død. Oh, hvad med... Over there? Yes. Yes, Benji, I can feel it. Den må være det. Hvis det også er en cheat cake, mand, så er der dumt ud til at... Så går vi bare i 0-0 og venter. Vi er ikke fuld armor endnu, det er lige meget. Jeg skal også på fuld armor. Ja, det er også lidt uheldigt. Ej, så skubber du mig ned, mand. Det er slet ikke. Jeg har ingen anelse, hvor jeg er i forhold til den åbne her. Super. Kør den ud af, kør den ud af. Nej, det er bare et hul. Ej, for helvede, mand. Mand, jeg tilter. Jeg tilter kraftigt, men nu jeg gør. Jeg tror vi lige, vi skal have fat i Jens her og sige, prøv at være her. Jeg tror faktisk, nej, det bliver ved nat igen. Ja. Det er snart, vi har brugt alle dine episode på at løbe rundt. Det er sgu, det er også okay. Det er ikke optimalt. Vi har overlevet et afsnit til. Altså man side. Kan sige, prøv at høre gutter, vi er i en kæmpe skov. Skal vi ikke fælde en helles masse træer, så få nogle flere æbler? Jo, det kunne vi vel godt. Jeg tror også, jeg kommer til at... Nej, jeg er lige der. Jeg tror lige, var ved at løbe fra jer. Hvem tog skade? Det gjorde jeg. Crap, mand. Jeg har allerede fået det æble, jeg kom til at hedde tidligere. Fuck, min inventory er fuld af skrald. Hvordan nu? Birketræer, de dropper ikke æbler, vel? Nope. Det er kun bog. Det er hvad, jeg tror faktisk, det er en rigtig dårlig idé at være oppe om natten. Ja, det kan godt være, du har. Jeg begynder i hvert fald med mine mig ned, så vi hurtigt kan løbe ned, hvis der ligesom kommer noget klamt. Ja. Jo, så tog jeg lige alt det skrald der. Fantastisk. Det var så lidt. Nå, har I så nogle spændende historier at fortælle om det virkelige liv, som vi rigtig kan sidde her? Nu skal du høre. Alle rockernes historie, det involverer noget med nogle afklippede lægemsdele. Jo, det lyder hyggeligt. En passende historie, det er sådan noget USA her. Ja, præcis. Nu skal I høre, børn lille. Ja, læn jer tilbage. Sluk lyset. Og rør ved dig snakke. Er det der? Wow. Det der lyder bare som sådan noget pervers James verden. Det var smidt. Uff. Jeg har egentlig ikke sagt noget om strip mining, har de? Nej. Eller noget som helst. Nej. Jeg tror lidt ikke, de nævnte noget om mining. Nej, det er ikke strip mining. Det er, jeg leder efter en cave mining. Oh, var det et æble? Ja, det var et æble. Jeg har fældet fucking mange træer nu. I caught him. I got Saki left the game. Ja, Saki en snyder. Saki snyder. Ja, sådan er det bare confirmed en YouTube video. Ja. Fucking snyder Saki. Confirmed. Hacks en stole, lige præcis, mand. Han skal lide at tokle. Nej, hvad har I at hacks på i den her? Altså, jeg har noget x-ray. Jeg synes bare, I kan stadig ikke se nogen caves, så... Jeg overvejede x-ray, men jeg skulle ikke lige finde ud af det til en 10. Nej, jeg synes også, det var lidt svært. Jeg har prøvet noget. Det kan også være, der er problemet, at jeg har brugt det til 1.9, og jeg kan godt have det på herinde, men det er ikke sikkert, det virker. Ja, altså, jeg kørte med lidt Killer Roar. Og det er cool nok. Den plejer virkelig sådan lidt... Ej, men man kan jo ikke spamme, Clint. Virker den så stadig? Find jeg ud af. Ja, det er rigtigt. Det kan vel ikke gøre det værre, altså. Nej. Og det lyder måske lidt forkert. Det var ikke for at gøre nar din PvP-evner. Det undskylder, at det ikke er det, jeg mente, da jeg sagde. Prøv at høre, mine PvP-evner, de sutter så meget. Yes, det er det. Okay, prøv lige op. I har musen, I går. Højre hånd går ud fra. Ja. Venstre klikker. Men i hånden? Spiller du med foden? Ja. Fuck. MLG Pro? Nej, jeg er ret dårlig. Nej, hvis man kan det, så... Nej, det går rigtig dårligt, når jeg gør det. Nå. Okay. Hvad bruger du så den anden hånd til? Altså, spiller du også altså, tastaturet? Hvad bruger du der? Der bruger jeg bare mine hænder. Ja. Begge hænder? Ja. Oh, måske der er en kæf her. Eller det vil sige, jeg bruger sådan, du ved selv i venstre hånd på tastaturet, og så højre hånd på tidsmanden. Ja, men jeg tænkte nok, det var noget stil.
det er... Ej, jeg hader den her nedgang, mand. Banker hovedet imod. Okay, men Dan, jeg tror faktisk, jeg har fundet... Ej, det er kraftedet med en ravine. Nej, jo, det er bedre end før. Har du fundet noget? Ja, jeg har også fået noget guld. Så vi har faktisk nok til ét golden apple nu. Der er også noget jern herovre, kan jeg se. Og det, altså, jeg tror faktisk, det er bedre end før. Der er meget jern her. Nice. Det er rigtig godt så. Jeg har spillet på ovne op, gutter, så I bare komme op og droppe jern i. Ja. Hvor smider du dem? Op ved crafting tablet og kisten. Jamen, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Jeg skal sådan set bare op på toppen. Jeg vil deroppe! Ja. Tak. Jamen, så skal jeg... Det er hårdt for min knæ, det her. Ja, undskyld, men altså. Ja, undskyld, det er... Ja, nu gør jeg det igen. Jeg mener, jeg vil jo ikke... Jeg vil jo ikke være ond. Det sker bare. Jeg kom til det. Altså, jeg har det også... Jeg synes da, jeg har det lidt stramt lige nu. Det skal jeg da være ærlig med, men... Første dag. Tillykke. Det er ikke fødselsdag. I dag er det... Jeg har ikke fødselsdag! Okay, nu er det Brian Wally igen. Ja. Nej. Nu kender vi ham sgu igen. Det fede svin, og så sidder han bare og truer folk. Ej, politik. Wow, kom Keen. 1,5 liv. Men det går altså ikke selv godt for at holde orange der. Det er sgu også okay. Det er fint. Det er dejligt. Det kan vi lide. Ja, det... Så længe det ikke er en af os, der ryger ud først. Ja. Det er det. Jeg har det sådan, succeskriteriet er, at det ikke er os, der ryger ud først, bare en af os. Ja. Det er så pinligt. Ja. Drenge, vil I høre noget vildt? Ja. Altså, jeg vandt en gang i et USA, ikke? Jeg har faktisk vundet det sådan to gange, tror jeg. Og en af dem, der vandt jeg den helt uden at miste liv. What? Hvordan er det? Det? Jeg lod min teammates gøre PvP'en. Og jeg lader være med at få skadet andre. Jeg brugte kun bue. Jeg blev snipet den for, og så kom jeg aldrig hen til den. Og det er sagde med, det er sgu team spirit. Ja. Så har du bare stået i baggrunden der. Ja. Og det var mig, der fik alle killsene, for jeg bare, så skød jeg bare en pil, og så der var sådan, boing! Det er sikkert på BM. Altså. Jeg tror faktisk, det er et rigtig godt sted. Meget af det er på diamond level. Ja. Det er tæt på. Hvor langt er vi nede her? Vi er faktisk... Nogle af der mangler noget armor, og i så fald hvad? Jeg mangler en hat. Jeg mangler ben, sko og hjelm. Ben, sko... Ja, rib. Nu kan jeg da række for det. Jeg har sko til dig, og... Sko. Der er der benklæder der. Oh. Og så er der snart en hjelm også. Kan jeg få dem i lyshøjt? Nej, også. For helvede. Nu skal jeg fucking være med at være sådan der lige nu, ikke? Hvorfor? Jeg ved ikke, hvad på det. Jeg ligger nede i kisten. Fuck, det var tjent. Åh, der er guld. Lækkert. Kom efter mig. Hvorfor kan det ikke være sådan et nemt sted? Hvor er min hjelm hen? Den har jeg ikke fået lavet endnu. Slap af. Okay. I lyder som en gammel ægtepar. Vi er bare gamle. Wow. Det er sådan den eneste, der er der, du. Er det bare sådan gamle mennesker snakker? Ja. Oh my god. Det er også menneske røvhul, når man er gammel. Ja. Og den hjelm. Det er fordi, man bliver træt af livet på et tidspunkt. Jeg ved, altså, jeg skal bare mærke, at jeg bliver bare verdens største røvhul, når det er. Og fuck, der er en creeper. Ad. Jeg har slet ikke svært ved at forestille mig det. Hvordan er det nu? For at lave et iron... et guld æble, så skal jeg bruge iron inka tråd om æblet, ikke? Ja, præcis. Ja. Det er derfor, det har sådan en guldagtig farve. Nej, men det var fordi, jeg tænkte, at måske kunne det godt være iron... hvad hedder de? Nej, gold, de der... Bars. Nej, de der små fuckers. Nuggets, eller? Ja, gold nuggets. No. Nej, det skal være ingots. Nå, det... Men snakker du ikke om jern? Jo, men det er jo fordi, jeg er idiot og bytter om på ordene. No. Du skal ikke høre, hvad jeg siger, du skal høre, hvad jeg mener. Oh, okay. Jeg har en hjelm til dig heroppe. Jo. Den ligger i kisten. Der er noget mad der. Så er der lige levering af kul her. Very nice. Nej, vi kom der egentlig rigtig nogle af de der spændende historier derfor, det virkelig liv, gjorde vi? Så vi er røvkedelige. Men altså, du sagde jo selv, I var gamle, I må have oplevet noget. Ja. Kommer ikke så meget ud. Altså, jeg er jo bare sådan en lille dreng. Det kan vi tage i næste afsnit. Det kan vi tage i næste episode, for det kan han afsløre en meget vild historie.